EasySpeak mikrofoner. Før brug oplades EasySpeak via den medfølgende strømforsyning. Her findes tænd-sluk-knappen, spole frem og tilbage og funktionsknappen til MP3 eller Wave. Optag-knappen, play og pause, lyd op og ned, overførsel kan ske med det medfølgende USB-kabel. Husk at sætte beskyttelseshætte på inden brug. Og benyt eventuelt nøglesnorene, for at mikrofonerne ikke bliver tabt.